Ja, der er målet 3. Ja, det er faktisk, hvis der ikke er 100 af det på 4. Nå, det er rigtigt. Så det bliver en del anden plads for det. Ja. Du skal altså give en gas. Jeg ved noget om ikke. Præcis. Jeg skal spille det der. Der er en ændre på 4. Og vi er jo sammen. Ja, Jørgen 3 også. Vi er to drejer begge to. Nå, Jeg ved ikke, hvad det er, jeg snakker om. Men der har 3. Og Jørgen har. Ja, ja. Altså, det er kvinderne, der ved. jeg vil hellere spille. Godt, og det er sådan. Ja, men det er meget forstået. Nå, vi skal have. Så har vi også med skib på. Nej, jeg har 2 Du har 2 nu, og så bare en der en. Så skal vi holde med Heidi her. Ja. Men der har jeg ikke noget. Kan du ikke, når I har ikke to ind? Vi har begge to kun på vejsejr. Så hvis de er uanset hvad, så bliver der 3 på anden plads. Fordi anden og tredje plads. Der er en træer der, 2 træer, 3 træer. Vi har 3 træer. Nej, de bliver 3 toer. Ja, eller 3 toer. Så måske have 40 og 50%. Det er 55%. Ej, du kan først. Skal de inden for i... Nej, 35 og 25 og 50. Ja, 60% til det. Altså 20 og 15. Ja. Og 40%. Og hvor mange er det? Jamen, der var lidt udgiv, så det er 900. Og det gør det 360. Det er 360. Det er da ikke, så får man da ikke på hjem. Det er 120, ja. De 2, der sidder derovre, vi har 3. Men Christian, Nej. hvad? Men er vi enige om, det kan ikke blive anderledes? Det tror jeg. Men hvad har de derovre? Jamen, de har 3 sektioner, så der er en af dem. Den anden kommer så til. Må jeg forstyrre noget? Nej, det må du ikke. Er det ikke ligegyldigt? Hvad er ligegyldigt? Og det kan kun være... Vi spiller. Så fik vi grimerne bagefter. Jamen, det kan kun blive på en måde jo. Når de her 3 træer, uanset hvordan vi gør det. Og hvad så? Hvorfor skal vi snakke om det nu? Jamen, fordi så præmien den er 120. Så kan du give mig 120 kroner, så kan jeg tage afsted. Hej, mig. Helt fra det. Vil du gerne spille? Jeg har ikke spillet. Kom her. Der er også mindre. Hvad er dit nummer, så får du lige de sidste 20. Hvad nummer har du? 28, 51. 78, 68. Hvad sagde du? 8? 20, 51. Ja. 78, 68. Det tror jeg, jeg skal til forkert. 28, 51. Var det de 4 første? Og hvad så med? 78. Ja. 68. Nå, der kom den nok. Den var lavet en stor fejl. Hvad siger du? Nu kom den op. Jeg må have lavet en stor fejl, at tage det første nummer. Så har du prøvet 7 nu. Er det min tur til at spille, eller hvad? Nu bliver jeg nødt til lige at tage den op, fordi jeg er fuldstændig med det gang her, inden jeg slår på bordet. Men det værste er, at jeg skal spille med aktier. Må jeg spille bagefter, eller hvad? Ej, jeg tror, det er for en plan. Jeg hader nemlig det. Men det ser jeg. Jeg tror, at så skal vi få mere. Jeg står til dig. Det er kontrol. Yes. Vi spiller her. Det her. Ej, så så vi vil nedgøre. Hvor har vi set det? Det er afgørende nu. Okay. Det er spillet en anden vej. Ja, men spiller noget for det vil her. Det er sgu ikke. Den er hæveskov. Den er Ja. Ja.
skal jeg lige en anden vej rundt. Ja. Ja. Så det var godt. Hej, Nej, for kun en. Hvad prøver jeg med? en kraft. Ej, det er svart. Nu er træt. Nu er stil, det er sikkert. Det er du bare ven med. Ja. Ja, men de der små rødder, man kan tage hjem. Nej, det er ikke så dårligt.
faktisk har været en bil. Dagen har været over, så det kan der lidt faktisk fast i, og så hvis du skal sidde sådan eftermiddag, og skal kun have, det er ikke sidde med helt nok, så det er altid lidt. Og på mange ting, ikke på handen, helt til fri, synes du, det er lidt, der kommer. I forhold til frem, i forhold til noget, så er der meget. Ja, det er lidt sådan. Jeg kan huske, at vi kan snakke her og sige, og Ja. det var jo, der var ikke nogen, der faldede noget. Man fik jo børn, man fik til noget også, så man fik noget. Jeg tror, det var fordi, de godt kunne lide alle. Jeg tænker, så finder vi nok det der. Ja, det er jo nok. Og det var der, for ikke noget. Og vi sætter til før en år. Så jeg kan godt fortælle min selv, og bare det der spil. Det var en tid, som jeg havde, og der var de der spil, hvor der var den der også alternativ, som var lidt riske fald for den næste. Det er sammen med mig. Og så kommer vi tage ned i bladet. Den er den hæsord. Og også har du skal klare lavet hus til hende i Alpen. Og det er projekter, der tror du? Ja. Det vil godt lide det. Skulle det være med givet til dig, eller hvad? Men så kunne der gå noget galt. What the fuck? Mere YouTube, synes jeg. Jeg ved ikke, om det der er også er i tirsdag i Singapore. Ja, både til et år, så det er Det er fordi, det er den der køretur, vi stikker til. Der har en vis ramt.
Ja, det er faktisk lige en Aarhus, men der var ikke sådan en kammer, der kom til. Det er så lige dem, der kommer. Vi er stadig studenter, faktisk. Ja. Det er jo lige utroligt, at vi har en Ah, vi håber ikke, så før det er jo det godt nok til. Det var det gratis lokaler, ikke? Jo, det er ikke noget. Det er en pris, som drikker bare. Ja, det er kun det er fint. Altså, jeg vil også få en flag om det der butikken. Butikken, de skal også en butik. Det er bare en Danmark. Det er vanskelig at lære. Der er også rigtig nogle af det bare, som holder til siden. Ja, det er det. Det er udfordret. Ja, det er det. Det er du aldrig noget sådan. Nej. Ja, England. Ja, det er smart. København, det er jo på noget, hvor jeg går. Og alligevel bor på Vestervold. Og det er to det. Jeg begynder at spille slet selv. Måske. Så lærer du det rigtigt.
Jeg tror, det er lige til. Jeg tror, det er det. Afhængig af Eller og det er svært. du kan så se, Det er ikke fordi, der er ikke, jeg vil ikke bruge på blog. Altså, det gør det er ikke, jeg tror, det er ikke men jeg ved det der med, at der ikke er mulighed for ryg. Det er lige pludselig en situation, hvor det bare hvad er det nok, det kommer helt på chat, som jeg får lidt tøjt. og det kunne være fint. Der er faktisk så meget hyggeligt sådan fælles. Sådan på sammen, kunne tage det i gamle. Det er sgu meget hyggeligt. Du har en lille hund, tror jeg? Jo. Om det er først en, der bor lige på min søster. Det kører. Det er faktisk også. Nej, så. Du bor der inde i. Jo, jeg har kun lige været i gamle år. Men der var jeg sgu ikke så meget hjemme. Så det er rigtig fint. Jeg kender rigtig mange af dem, der bor på det. Det er jo bare så. Hvor meget man er så med. Jeg synes, det er fedt. Jeg må få hovedet ikke komme ud. Og den er meget fed til på noget. Det lille, hvad kalder vi det egentlig, det der? Når vi spiller det på en 50, kan du det? Det er helt vildt sommerpæsning. Jeg synes, det er meget afklammende. Ja, det er. Og det er også, Og selvom folk siger, at man kan kun lide 50, men man kan faktisk godt de der, hvor man bare sidder ned. Så kan det faktisk godt. Det har været over en sommer. Ja, jeg spiller det ret tit på et fællesskab, men også når vi også har skiftet ret på hjælp. Altså, ja, det ved man jo lidt. Og fælles spil her. Det er ikke det. Vi ses. Hej hej. Vi passer en tid til du er færdig, ja. Det er virkelig dårligt stil, det der. Det er spændende. Jeg har en næsten 8. Jeg står ikke lige. Det må det jo være. Nej, det er rigtigt. Der er masser af 3 udtager. Han var også fri. Nej, hun gad at få.
Det kan man godt over i det var anden normalt. Ikke går vejen. Det er 2%. Nå.
Ja, det virkede fint. Så er Ja, det står jeg nemlig. Det står i nogle tester. Vi så på det. Nå, det var godt lide det. Har du den der? Det er dårligt.
Sidste spil. Måske. Ja. Måske. Nej, det er det så ikke. Det er det, tror jeg. Det er bare nemlig. Det er godt, at han gør det. Jeg står bare. Ja, det er bare. Ja, det er så andre så der er det bare. Hyggeligt.
Det er sgu da holdt svagt. Yes. Associated. Det er så gerne. Det er så gerne. Det er fint. Det må vi godt. Det er ligesom her. Du tager det bare. Det er lige. Det er så godt. Ja. Det vil jeg gerne kunne.
Der har jeg næsten brug for. Kønsens gårdsøver. Så må jeg også have kommet. Ja, det var jeg også. Det var en nice server. Ja, også altså. Se, se, Det er bare en flere student, så jeg slog noget op på ham. Jeg tænker, at hvis ikke jeg bliver ramt, så er det klart for mig. Jeg spiller nu. Nå, jeg har det en mere. Ja. Hvis der ikke noget at komme hjem, så er det jo sikkert. Så er den her endnu mere værd. Sådan noget. Det har jeg selv. Sidste frem. Så er det det var men så får jeg ikke en knudtis. Jeg vil vise det. Jeg skal svare på det så. Og det gider ikke mere. Snart. Skulle være sådan en indlagt benzintank. Jeg vil bare have det. Nu skal jeg spørge dig. Du er værtrup med jer. Overhovedet. Og så har vi ikke lige sidste, jeg tænker om, at der var noget, det bliver bare det er på en stor film. Det er også fantastisk. Det er bare en Kender du det? Når det er ikke sådan, vi lager et par. altså man kan selvfølgelig godt undgå at blive rejst, men du kan ikke undgå at det bevæger sig. Det er altså sammen, de slår. Jeg har ikke så meget. Jeg kender Theo, det er også selvfølgelig. Ja.
Det er også nogle gange så lidt her. Skal du så hjem og tage stråkram? Det er værd. Det er lige ved. Jeg går videre. Det er ikke okay. Det er morgen. Ja. Det er godt, du får sagt det. Nej, det har jeg. Det var det. Det er jo meget stille, som i små, men maks ikke var helt spørgsmål. Altså, det er ikke så lidt som i dag. Hvad er det for noget dejligt med det? Nu er du nok ikke klar, at du har spillet med telefonen. Nej. Spiller han backgammon? Ja. Er det her, er det... Hvor er det henne? Det lyder vel bare rent. Vi ses. Okay, så det er, der er overhovedet ikke noget af det, der virkelig var. Nej. Udover ham og ham. Ham og dig. Ja. Ja. Det kunne godt være, at I havde hyret en skuespiller til at spille med på, og så sådan. Det kunne det godt være, men det var da jeg skulle rundt i efteråret, der havde jeg en kollega, der havde alle mulige billeder med mig med historiske personer. Ja. Blandt andet, hvor der kom studenter ud sammen med Holger Danske, og et billede, hvor jeg sidder og underskriver grundloven. Jeg ved ikke hvad, så... Er det ting, alle sammen ting, du kan huske? Ja, naturligvis. Naturligvis. Så det er helt solvand, den her. Det er også dejligt. Så der er en eller anden sprogting. Ja, det var også noget. Ingen spil. Vi er enige om, det var lidt fjollet med den der, og skulle jeg aldrig have taget den 8 pande. Jo, 8-terning. Det er sikkert. Så tænkte jeg, at jeg spiller nu, så kan jeg ikke nok finde ud af det. Ja. Men jeg skulle have taget 8'eren til den. Ja, det tænker jeg da. Ja, selv tak. Jeg vandt over Max. Okay. Og så kommer du ud på 9 alligevel. Så jeg vil gerne spille 8, 2 point ud til den dokumentar med dig. Tak for det. Og i lige måde, Okay. Ja. Det er også derfor, du ikke sådan. Fordi hvis det bare kommer fra en cykeløb, så tænker det er jo noget skæmt. For mig så er det jo sådan, at jeg har over at være bag 7 måneder også. Den er måske. Ja, men det er godt. Ja. 2 point officielt sammen. Og ja. Når jeg blev lagt på, du opdagede ham, det er ikke samme point herfra, fordi det var først 4, er det også for sejren til dig.
Det er lidt det samme, at der var noget mange to, og Det er selvfølgelig ikke. nej, men Det er sådan, det er derfor, det dropper du ikke, fordi så har du... ja, eller nej, så er der kommet på USA. Ja, Jeg tror ikke, jeg havde fra 2, så det var meget til. Jeg skal da ikke særlig meget til, der og det er faktisk lidt, altså du skulle ikke have. Nej, det var totalt galt. Jeg glæder mig til det. Ja, det er det. Nej, jeg bor i Herning nu. Men der var jeg langt sammen nu. Ja. Så kunne det Det kan jeg ikke huske, jeg kan ikke huske, hvad sammen nu. Jeg synes, det er vi også gjort. Ja, det ved jeg ikke. Det er nogen, der er inde og slår. Ja, det er jeg næsten sikker på. Nej, det kan man ikke engang se. Det bør jo være svært. Nej, det er det klubmæssigt. Nå, nej, men jeg optog. Men det var klubmesterskab. Jeg tror, at det var 2 kampe i år. Nu har jeg det op på 4 gange. Ja. Så det kan være sådan set at komme videre. Og hvad er det ikke et lille studie? Det var det. Hvor mange gange? Du kan ikke tro, der var så mange dårlige slag. Jeg troede ikke, der var nogen dårlige her. Ja, det må være tæt på det dårlige. Hvad siger du? Ja, nej. Så må nok ikke komme den så. Men 5 sejre, det tænker jeg er rigtig godt. Hvor har man Så kommer jeg til gamle. På det gamle. Skal jeg ikke nok stamme? det er en gang. Det er jo ikke noget. Nej, hvis jeg vinder også stamme, så har jeg kendt det. Ja, men det er det, jeg siger. Hvis man og 4 man må stå fast, det ved jeg ikke. Jeg synes, at jeg har hørt det, og jeg synes faktisk, det er meget godt, at det var nogle der andre end de gængse sidder tilbage. Så det plejer jo ikke noget. Så vi kan lave det afhængigt. Ej, det gør du, kan vi have her taget en masse på. Det er ikke rigtigt, at du gør det nu. Vi har så godt, at vi skal have kontrol. Det ved jeg ikke, men det er det, der er noget til. Ja, det er jo nok. Det er bare mig, for nogen var lidt vedryddet. Det kan godt være. De var jo, det var derfor, vi kom op i starten. Og så er der var sådan nogle cykelfolk, der var med mig på. Det er der også, ja. Men der skal nogle ting, som ikke vil sætte sig ned. Ja, det kan jo blive en kæmpe skade. Ja. Jeg synes, vi skal sige, at det er Din bil koster ikke så meget køb hjem. Vi har gået på min bil der. Jeg har jo godt sige. Jeg ved ikke, hvad det er. Det går en kilometer per på literen. Jeg er faktisk cykler, for jeg har ret mange. Så er vi 9 år om ugen. Så er det også ja. Det var der var lidt også. Det var min lærer også. Det der springer min lejlighed. Parkeringspladsen, den er helt om på den anden side. Det er tjeklers. Hvad så lærer du på arbejde? Ja. Der har man nemlig flere år, så er der for mange parkering. Det er ikke på vej. Vi får det til at gå rundt af det, så sådan, fordi vi giver jo lidt så fejl. Ja. Det er ikke, hvad jeg ikke er sådan en bil. Overfor nogle klokker. Ja, men det har jeg. Jeg er glad for det. Når det kommer til at koste meget.
Inge. Lige på den her score, kan der være med at bare sætte sin kamera? Det er overstået. Det er overstået. Det er det mest. Michael, du vandt over piger, eller hvad? Og Heidi, hun vandt over Max, var det ikke sådan?
Dårligt til 6. Nå. Så kan vi vel, er der noget, der hedder End Tournament? Ja. Jeg håber ikke, der er nogen over. Jeg vinder, og så Tre har vi tredjepladser, ja. 3 tredjepladser. I skal også. Er det så 120, der er blevet regnet ud, I skal have Det hver? blev der regnet ud, hvis den hed 25-15, ikke også? Ja, det gør det. Pladsen. 40% af 360. Ja, 40% af 153. Ja. Michael, hvad nummer har du? Så får du lige 20 kroner. Det er ikke engang, Vi kan også starte med dig efter. Ja. 28, 68. 28. Jeg kan se, du rammer garanteret inden. 28, 68. Ja, 38, 75. Jeg havde dig inde i hvert fald. Jørgen Poul. Ja. Det blev godt. Michael, hvad nummer har du? 50, 93. 58, 36, 36. Ja, jeg tror, det er fordi, den var lidt langsom. Okay. Det var ikke mig, der var langsom. Det er den, der var langsom. Jeg ved, hvad du har overført til. Hvad siger du? 50, 93. 58, 36. Så er det ikke Vi kan få dem sendt til rating. Det plejer at være bare at trykke med en knap. Ja, jeg tænker 3 ud af 4 sejre med dem, jeg har mødt i dag. Det er nok knap, det giver plus. Hvad skal man, der er både en, der hedder rating file, og så er der send rating to DBGF. Må det ikke det er send rating? Det har jeg Vi faktisk ses. aldrig gjort så meget i det der. Det kan være nogle andre, der styrer det på mig. Det ser rigtigt ud, det her. Send to rating. De indtastede kampe er nu sendt til rating. Det lyder umiddelbart som en kvittering. Ja. Yes. Ja, men vi ses. Ja, selv tak.
I'm not